arvelige sygdomme, og man kun skal have et dominerende gen for at få sygdomme. De arvelige sygdomme følger nogle bestemte mønstre. Man kan godt undgå arvelige sygdomme, men der er nogle arvelige sygdomme, og man kun skal have et dominerende gen for at få sygdommen. Arvelige sygdomme er et stort problem i de fattige lande, og problemet opstår ofte på grund af et ægteskab i familien. De sygdomme, der skyldes fejl i generne, er ofte arvelige. Nogle arvelige sygdomme har dominerende gener, hvilket betyder, at sygdommen med sikkerhed vil gå videre. Og andre arvelige sygdomme stammer fra gener, der er vigende. For eksempel cystisk fibrose, som blandt andet bevirker, at kirtlerne, som producerer slim i lungerne, danner sejt slim. Man får svært ved at trække vejret, og lungevævet bliver efterhånden ødelagt. Cirka 4-5% af Danmarks befolkning har det. Lavet af Hanna, Oliver, Rose og Isabella.